Mit navn det er Morten Aagaard, og du lytter til Homostorier. På en eller anden måde kan man sige, at mit liv handler om gode historier. Jeg bor i et helt almindeligt hus, med min mand og med min hund. Når jeg går på arbejde, så fortæller jeg historier. Og når jeg kommer hjem igen, ja, så fortæller jeg endnu flere historier. På mit arbejde, der møder jeg rigtig mange mennesker. Og jeg har fundet ud af, at alle mennesker har en god historie, der bare venter på at blive fortalt. Og det er det, jeg gerne vil med den her serie af fortællinger. Jeg vil gerne se på mangfoldigheden, på forskellighederne, men også på lighederne. For jeg er sikker på, at der er tusindvis af ting, som er fuldstændig grundlæggende ens for mennesker. Jamen, jeg tror for mig handler det om, at priden er en dag om året, hvor man samler energi til kampen resten af året, eller stoltheden resten af året. Og at, at man skal være parat til at tage de der små sådan konfrontationer eller stillingstagen, også i sit karriere, sin arbejdskarriere. Og det kan man jo sige, at jeg i hvert fald selv har haft muligheden for at gøre et par gange, hvor jeg har stået i nogle situationer, hvor jeg tænker, at det kommer mine straight venner aldrig nogensinde til at opleve det her. De kommer aldrig til at stå som 30-årig karrierekvinde med en direktør, som spørger om, hvordan det er at overnatte med på et hotelværelse sammen med mig. Altså, og hvor jeg lige pludselig gik fra at være føle mig som karrierekvinde til at tænke, okay, han ser mig som hende den lesbiske. For ham er jeg virkelig bare hende med brysterne. Så hele tiden at forholde sig til de der situationer, og også nogle gange tage nogle valg i karrieren og sige, det her har jeg faktisk ikke lyst til, fordi så kan jeg ikke have hele mig med. Det her er Britt. Hun har været aktiv i Pride'en i mange år. Men det er ikke kun den ene dag, hvor hun går ned igennem Københavns gader, der betyder noget. Det er alle de andre dage. Alle de andre dage, hvor synlighed er lige så vigtig. Min karriere kunne have set anderledes ud, hvis jeg var blevet i Litauen. Der kunne jeg have fået job over. Jeg kunne have tjent nogle fornuftige penge igen i en alder af start 30'erne og levet det der vilde liv med en stor bil og champagne. Men jeg ville aldrig nogensinde have kunne være homoseksuel derovre. Ikke åbenlyst. Og den pris ville jeg ikke betale. Så jeg tænker, at jeg i hvert fald helt klart står til den der med, at det kan godt være, at man vifter med flaget en gang om året, men at vi alle sammen har en forpligtelse til at tage nogle statements, sige fra, sige til på vores arbejdsplads. Og at så lang tid vi ikke gør det, så vil homoseksuelle stadigvæk have flere psykiske sygdomme, stadigvæk være mere udsatte, stadigvæk have en lavere livskvalitet, så man kan se nogle af de der undersøgelser, som stadigvæk skræmmer mig. Jeg synes, det er helt vildt at tænke på, at der stadigvæk er undersøgelser, som viser, at homoseksuelle har en forringet livskvalitet. Hvordan kan det være? Hvordan kan seksualitet betyde forringet livskvalitet? Jamen, jeg tænker, politikken havde i hvert fald nogen, hvor at det ligesom også gik ind bare så på de lesbiske, dårligere psykiske liv, mere udsat for depressioner, dør tidligere, ryger lidt mere, er lidt mere overvægtig. Sådan nogle indikationer, nu kan jeg ikke huske mine detaljer, men sådan nogle indikationer, hvor man tænker, på papiret er jeg på grund af min seksualitet et dårligere liv. Og hvor jeg jo et eller andet sted tænker sådan rent strukturelt, rent praktisk, så burde den eneste forskel på mig og en anden kvinde jo være, hvad er det, jeg laver lige præcis i min dobbeltseng. Men når der så alligevel kommer de der undersøgelser, som kommer med sådan nogle resultater, så er det jo fordi, at når du er en minoritet, tænker jeg i hvert fald, jamen så følger der bare noget med. Der er stadigvæk et eller andet.
der sker noget, når du 95% af din tid, så render du rundt sammen med nogen, som ikke ligner dig, og taler ved frokostbordet omkring nogle emner, hvor du selvfølgelig passer ind, men det er måske ikke det, der passer på din dagligdag, og det er ikke det, der optager dig. Så der er bare et eller andet. Så lang tid den ikke er udlignet, så lang tid man kan se forskel i de der sundhedsundersøgelser, så er der bare en kamp, der skal kæmpes. Jeg tænker, at det altid handler om at mærke efter, for når den første homovits kommer, så er den sjov. Men når der kommer to eller tre i rap, det er der, man er nødt til at sige fra. Og jeg synes altid, omkring op til Pride'en, så er der jo nogen af mine kolleger, der altid sidder og snakker om, nå, nu er der Pride igen, nu skal de igen ud og have... Det skal være bøsser med boreflag og bla bla bla. Og så er det, jeg lige skal mærke efter. Det må man gerne have en holdning til, og det er også det, man ser. Men på et eller andet tidspunkt, så er det jo, jeg blander mig i dialogen og siger, det er for øvrigt mig, der går forrest. Og nu skal du høre her, hvorfor jeg gør det. Og altså, det er jo også bare sådan noget helt banalt omkring. Vi kan godt nævne 10 danske bøsser, men du kan have svært ved at nævne 10 kendte danske lesbiske. Og det handler jo om, de ikke er synlige, de vælger ikke at stå frem. Og det synes jeg bare, man har en forpligtelse til. Og så kan det godt være, at også der aldrig nogensinde bliver nogen kendte stjerner, at jamen, det er jo ikke, vi ændrer måske ikke billedet for den almene dansker, men vi ændrer jo på dem, der møder os. Altså jeg tænker på, at på et tidspunkt fik jeg at vide, at en af mine veninder, at hendes mand jo ligesom, nu hvor han havde mødt mig, så kunne han godt forholde sig til, at han fik et barn, der blev homoseksuelt. Så var det nok ikke så slemt. Og jeg tænker, så har jeg rykket noget ved bare at sidde der og være hverdagskedelig og grå, og ligesom vise, jamen sådan er det lesbiske liv også. Og man kan faktisk godt være cool, og man kan godt stå ved det, og man kan have det fint med det. Og derfor så kan man også godt forestille sig, at der kommer nogle børn ud af det, som har det fornuftigt med det. Og den tænker jeg bare, den der lille kamp, den der lille markering, kan vi alle sammen foretage. Lige at sige stop, når tingene bliver lidt for homofobiske. Og det tænker jeg bare, nu er jeg selvfølgelig selv på en mandearbejdsplads, men jeg tænker bare, at alle må opleve det en gang med. Der var det her sjove eksempel med en kollega, som kaldte os Bonnie og Clyde, når vi var ude på nogle messer, og det var jo meget sjovt, og det, han var Clyde, og jeg var Bonnie, som opkaldt efter det her amerikanske gangsterpar, og så da han ligesom finder ud af, at jeg er lesbisk, så er det jo ligesom, så er det mig, der er Clyde. Altså, så blev rollerne lige pludselig byttet om, og hvor jeg tænker, hvorfor det? Og det er jo bare i det små, og det var egentlig meget sødt, fordi det vidste jo, at han som sådan en gammel militærmand godt kunne rumme, at jeg var lesbisk, men der var bare lige pludselig den der sådan et, så er du særlig sej, så er du nok rigtig farlig, når du også er lesbisk. Jeg tror, at de fleste minoriteter kender til at sidde i kantinen, hen over frokostbordet og mærke et lille bitte stik. Brits historie får mig til at tænke på en gang, hvor en af mine kollegaer havde set et bøssepar i fjernsynet. Og hun syntes, de var skrækkelige. De var højt råbende, de var feminine, de var intrigante, de var bedrevidende. Alt forfærdeligt, der findes i mennesker, var samlet i det her bøssepar. Og så roste hun mig. Hun sagde, og sådan er du jo ikke. Men jeg vendte mig ikke om og sagde til hende, at jeg havde set et heteropar i fjernsynet, som var snot dumme, som sejlede rundt i deres eget liv, som ikke havde styr på økonomien, som boldede til højre og venstre og ovenikøbet ikke kunne passe på deres egne børn. Og så kvitterer med sætningen, og sådan er du jo ikke. Minoriteternes forbandelse må vel være, at vi altid bliver sammenlignet. Det gør de andre ikke. Og det får mig til at tænke på, om minoriteter accepterer mere end alle andre. Ja, det gør jeg jo nok, fordi at der er lidt klichéen om den der lædervest lesbiske, som ikke har nogen selvindsigt og ikke har noget ironi. Og jeg tror, at man som minoritet altid er forpligtet til også at grine højst af den første vits, for ligesom at sige, at det er jo okay. Og jeg vil hellere have, at I laver grin med os, end at I taler grimt om os. Så
Og fordi at stemningen jo også ændres. Vi sidder med den første homo-joke. Nej, hvor er det sjovt. Og den næste, hvor jeg måske ikke griner så meget med. Og når jeg ligesom på den tredje slår ned med et eller andet, så ændrer stemmen jo. Altså stemningen jo. Så går det jo fra, at vi har det sjovt, til at jeg ligesom siger, nu er I for meget. Altså, der var et eksempel for nogle år siden, hvor det netop var, at de ældre kolleger kørte på den unge kollega, og det der med, og han havde ikke nogen kæreste, og bla bla bla, og nu havde han lyserød skjorte på. Og der kan jeg huske, at jeg på et tidspunkt tænkte, nu er det ikke sjovt mere, og fordi det også ligesom blev kørt på en fyr, som tydeligvis var straight, men at man ligesom kunne lave den der, ævbæv, du er bare en bøsse. Og der var jeg ligesom nødt til på et tidspunkt at sige, hvis I er så interesseret i det, så kender jeg faktisk nogle fyre, der godt kan tage med i byen, og I kan sikkert også godt få en god kropslig oplevelse af det. I skal bare sige til, hvis det fylder så meget for jer. Og det er jo sådan en, når man får sagt det, og jeg prøver selvfølgelig at gøre det på en måde, stadigvæk med glimt i øjet, men også den her, nu stopper I. Og hvis det fylder så meget for jer, så er det nok, fordi at der er nogle ting, I selv skal gøre op med. Men det er jo sådan en, hvor der lige bliver lidt stille i lokalet, og så holder folk op med at sige noget af et eller andet. Og den, altså, det koster jo, når man gør det. Og så er der selvfølgelig også en undertekst af, at jeg er jo konsulent, så typisk kommer jeg jo ind og tænker, her skal jeg være 3 måneder. Så jeg behøver ikke at starte med at sige, hej, jeg hedder Britt, jeg er lesbisk. Det er en irrelevant oplysning for folk, som jeg sandsynligvis aldrig møder igen. Men så nogle gange bliver jeg jo hængende halve, hele, flere år, og hvor jeg jo så på et tidspunkt i hvert fald kunne konstatere, at hov, de ved faktisk ikke, at jeg er lesbisk. Nu er de begyndt at lave en eller anden sød joke om, at jeg er sammen med ham, den sure tekniker over i hjørnet. Og der gik det lidt op for mig. Damn, der havde jeg ikke fået markeret, at hvad jeg var. Og den er bare sådan lidt svær efter 1,5 år, men der måtte jeg jo sådan ligesom begynde at hinte om, at nu skal jeg til møde med Pride'en og Johai. Jeg sad hos en kunde sidste år, hvor jeg var 1,5 år, og så møder jeg en af de ansatte bagefter, hvor hun siger, gud, jeg vidste jo ikke, du var lesbisk, men det vidste jo alle de andre. Og hvor jeg tænker, åh, nu har jeg igen været et sted, hvor jeg er lesbisk i Brit, men hvor jeg også tænker, jamen så er det sådan, det må være, hvis det er det, man husker om mig, når jeg går ud af døren. Og det er virkelig ikke, altså jeg er jo ikke tilhænger af, at man siger, hej, jeg er brit, og jeg er lesbisk, eller at lesbisk skal indgå i hver sætning. Men hvis det stadigvæk er så interessant, hvis det stadigvæk er noget, som man har brug for at snakke om i krone, jamen, så er jeg stadigvæk nødt til at tale om det. Og sætte ord på, at det er det, jeg er. Take or leave. Men jeg kan da godt blive irriteret over, at jeg ikke bliver husket som Britt, hende den dygtige projektleder, eller Britt, hende med de sjove briller. Men det er, når jamen, hende er den lesbiske. Fordi jeg ved jo, at jeg har nævnt det for kolleger i forstå mig ret fortrolige sammenhænge, eller der, hvor det gav rigtig god mening, når min ekskæreste, hun, bla bla bla. Og det har været der, hvor jeg, altså det der, hvor jeg givet udtryk for det, og alligevel bliver det the good history, som man ligesom bærer hele vejen rundt i sådan en organisation. Men jeg ville da have foretrukket at være Britt, hende den dygtige. Nogle af de her ting rammer mig. Og alligevel så sidder jeg tilbage og tænker, der må da også være en forskel. Jeg tænker, at de lesbiske faktisk har det nemmere, fordi at når en mand møder en bøsse, så tror jeg altid, at han har en eller anden anal forskrækkelse omkring, hvordan, og det må gøre ondt og alt muligt, hvor at lesbiske jo per definition er det der lidt mere kinky, hvor man tænker, at det kunne jeg faktisk godt tænke mig at kigge på. Sådan. Så jeg tænker, at mænd i hvert fald har lettere ved at forholde sig til de lesbiske. Og så kan man sige, at de lesbiske så måske mere kæmper med den der, at du ikke må blive mand, blive for mandig. Altså jeg tænker ikke, at mændene i deres erhvervskarriere, altså de mandlige bøsser, bliver beskyldt for sådan lidt, nu bliver du simpelthen for feminin i din ledelsesstil. Men det er klart, at når man er lesbisk, det er jo i hvert fald noget af det, jeg har oplevet, så bliver der ligesom lagt et eller andet, så er du også virkelig mand, så er du også virkelig maskulin i dine værdier og pas på med den balance, og stadigvæk have sig selv med. Jeg tror, vi som minoritet deler noget omkring en spring-ud-historie. Vi deler noget omkring at skulle tage nogle valg i vores liv, som de andre ikke tager. Nemlig den her med, hej, jeg hedder Britt. Og hvornår er det i en samtale eller i et forløb, at jeg så får indikeret, at jeg er lesbisk. Hvornår er det, jeg synes, det er relevant.
Altså, jeg er jo veninder, som ikke kan forestille sig, at mit liv er anderledes end deres, men hvor jeg jo bare må sige, hvornår var det, du sprang ud som straight? Det har du aldrig gjort. Ergo, så lever vi et andet liv. Hvornår har du gået med din kæreste i hånden og tænkt, at du ikke kunne beskytte vedkommende, eller at det faktisk var farligt for dig at holde i hånden? Jamen, vi går også nogle gange på nogle mørke steder. Ja, jamen, det her det handler om, når jeg gik ind på et lesbisk bar i København, så vidste jeg, at der var en lesbisk, der var blevet overfaldet ugen før. Så jeg var faktisk ikke sikker og tryg ved at gå derind med min kæreste, men det var det sted, vi kunne gå. Jeg har haft nogle kærester, som ikke ville holde mig i hånden på offentlig gade. Ikke ville give mig et kys eller et knus. Og hvis det skete, så blev der scannet 360 grader op og ned i alle retninger, og så kunne det finde sted, så slap vi igen. Det æder med min automatiserede forhold, eller måde at vise følelser på. Og jeg tror, at de fleste bøsser, lige meget hvor godt de synes, de har det i Danmark, jeg kender meget få bøssepar, der vil gå med hinanden ned i hånden, ned gennem strået. Og så lang tid vi ikke er der, så har vi ikke ligestilling, og så har vi ikke mangfoldighed. Så er der stadigvæk en minoritet, som er nødsaget til at passe på sig selv og tage nogle beslutninger og træffe nogle valg. Og så er det jo også den her med, at jeg selvfølgelig som lesbisk kunne gøre op med mig selv, ville jeg gerne have børn, og skulle det være med en kendt donor, og bla bla bla, og jeg har så valgt ikke at få børn. Men man skal jo huske på, at jeg er vokset op med, at det var forbudt. Da jeg var i min mest fødedygtige alder for 15-20 år siden, der var det jo forbudt at blive insemineret. Det var kvinden Nina Stork, som fordi hun var jordmor, og derfor kunne finde det her hul i lovgivningen, havde lov til at gøre det. Indtil da mente man jo, at vi var dårlige mødre, som ikke skulle have lov til at gøre det, og hvis vi skulle, så skulle vi da i hvert fald gå ned i Nyhavn og finde en eller anden tilfældig sømand, fordi det var da i hvert fald ikke noget, det offentlige skulle bruge penge på, og vi måtte heller ikke selv betale. Så sådan en demonisering af, at jeg kvæg min seksualitet, så var jeg på papiret uønsket som mor, jo mindre jeg virkelig fandt et hul i lovgivningen. Det er jo ikke mange år siden, at vi fik lov til at blive gift. Og hvis man fulgte den sidste debat til den afstemning, der var, hvor man godt vidste, at lovforslaget ville gå igennem, men at alle selvfølgelig stadigvæk skulle have lov til at sige deres meninger, så var den jo utrolig demoniserende af de homoseksuelle. Så for mig var det ikke en festdag. For mig var det... Jo, det var det, fordi jeg ville gerne gifte sin kirke. Men det var eddermame med en flad smag i munden om at se mine egne borgerlige partier tale så grimt om medborgere i det danske samfund, som går på arbejde, som betaler deres topskat, og som faktisk ikke er mere samfundsnedbrydende, end vi gør noget i vores soveværelse, som de andre ikke gør. Og det er der jo ikke nogen straight, der på samme måde bliver omtalt med så grimme termer i det danske Folketing. Og vi ligesom synes, at det er okay, fordi vi har jo alle sammen en moralsk holdning. Altså, og så har vi jo hele folkekirken, som er for folket, men hvor at man jo stadigvæk ikke ved, om man kan blive gift. Altså man skal jo stadigvæk ringe til en præst og sige, nu vil jeg rigtig, rigtig gerne gifte, så har præsten jo lov til at sige, jamen det må du godt, men jeg har da ikke tænkt mig at foretage det. Altså, så vi har jo en folkekirke, hvor vi jo i princippet alle sammen betaler skat til, og også selvom man er udmeldt, betaler vi jo stadigvæk til præsternes løn. Og i det øjeblik, vi har brug for den, så er vi ikke garanteret, at den er der for os. Alle præsterne har stadigvæk lov til at sige nej, fordi de må følge deres egen overbevisning, og det vil sige, at jeg vil altid stå som hende, der kan blive afvist i mit livs mest smukke, skønne øjeblik. Der er jo også præster, der nægter at begrave lesbiske. Det kan man sige, så er det jo så de efterladte, der står med den lille udfordring om, at de skal have nogen i jorden, som en præst så ikke ønsker at bidrage til, og det er jo helt grotesk. Men det er jo, det viser jo bare, at der stadigvæk i mit liv er nogle ting, nogle oplevelser, nogle hændelser, jeg skal tage stilling til, som mine straight medsøstre aldrig nogensinde kommer til at forholde sig til. Der er ikke nogen tvivl om, at alle mennesker har en kamp, der skal kæmpes. Alle mennesker kan på et eller andet tidspunkt mærke det der stik, når noget kommer for tæt på. Men alligevel så giver Britt fuldstændig ret i, at som minoritet vil man altid komme til at stå over for et spørgsmål. Et valg, som resten af verden ikke har den fjerneste idé om findes.
Og igen har jeg bare en utrolig stor ydmyghed omkring, at de rettigheder, vi har fået, og nogle, vi har fået inden for de sidste 30-40 år, det var jo en sygdom indtil starten af 80'erne. Og derfor synes jeg også bare, for mig det er givet, at vi bliver ved med at have dem. Og det synes jeg, der er rigtig mange samfund omkring os, der minder os om, at det er bare en givet. Jeg er glad for, at jeg kan bo i mit hus. Sammen med min mand og min hund. Og jeg er glad for, at jeg kan gå på arbejde og fortælle historier. Men jeg gør det i fodsporene af dem, som tog en vigtig kamp. Dels for deres egen skyld, men også for min. Jeg går i fodspor, der er større end dem, jeg nogensinde kommer til at sætte. Og det synes jeg, vi skal huske på. Homostorier er produceret af teatergruppen Talent 1 for radiodrama.dk. Klik ind på vores hjemmeside, hvor du finder flere historier. Den hedder radiodrama.dk/podcast. Du kan også finde os på Facebook. Der kan du give din mening til kende. Og sidst men ikke mindst, så kan du skrive til os, hvis du har en historie. Og husk, at det har alle. Mit navn det er Morten Aagaard. Indtil vi høres ved igen. Pas godt på jer selv.